Min søster dumpede sine 2 små børn hos mig uden den mindste advarsel denne uge. Jeg var allerede helt knust efter 12 timers vagter på hospitalet og havde næsten ingen mad i køleskabet tilbage. Hun sagde bare, at hun skulle løbe en tur ud fra dagen og ville være væk et par timer. Mine ben rystede af træthed, da jeg så de små ansigter stirrer op på mig med tomme maver. Jeg vidste ikke andet end at handle hurtigt, så jeg købte brød og 2 store pizzaer i butikken lige her ved siden af huset. Den ene var en simpel ostepizza, mens den anden havde masser af pepperoni på toppen. Mine niece spiste glad lidt af pepperoni-pizzaen med et smil, der lyste op i stuen, mens jeg gemte min del til senere for at spare penge. Da min søster kom hjem 6:30, så hun de tomme æsker på bordet og blev øjeblikkeligt rasende. Hun krævede at vide, hvorfor jeg ikke bad om tilladelse, først før jeg gav dem kød. Hendes stemme steg i takt med hendes vrede, mens jeg stod der som en skyldig skoleelev. Jeg forklarede roligt, men fast, at det er en nødsituation uden varsel og slet ikke skolemad eller noget planlagt måltid. Børnene virkede helt glade og havde ingen problemer med kødet hele eftermiddagen. De legede endda mere energisk end nogensinde før. Jeg kunne se på dem, at de manglede næring i deres små kroppe, og det brød mit hjerte at lade dem sulte bare, fordi mor ikke var hjemme. Er det virkelig forkert at lade sultne børn spise almindelig mad, når mor er væk? Jeg følte mig som en dårlig onkel, selvom jeg gjorde alt for at redde situationen. Hendes vrede rettede sig mod mig, men hun så ikke på børnene, der nu sov dybt og trygt i sofaen med mavefulde. Det var tydeligt, at hun kun tænkte på reglerne og ikke på de menneskelige konsekvenser af hendes handlinger. Jeg spekulerede på, hvor længe jeg kunne holde til denne type behandling fra min egen familie.